Meget. Hvad så, er I klar til at tage på skovturen for det? Ja, det bliver mega fedt. Bare det er sådan lidt ulækkert, at vi lige skal løbe den der dato i den der, hun døde. Der var op med at være så overtrykt. Det er jo 13 år siden. Jamen, jeg vil gerne lige vide, hvornår mødes vi så derude? Men skal vi ikke bare sige 6-7 tiden eller sådan noget? Jo. Hvad siger I? 6-7 tiden. Ja, det synes jeg fint. Yes. Jo, det kan Åh, det er ikke du. Det bliver så fedt. Det er for nice. Vi ses bare, Signe. Ja, vi ses. Yes. Det bliver sgu da meget fedt. Det Fuck, hvor nice. sted. Elfor, læg det hen. Nej, vi skal bo her, Mathias. Jeg ligger her. Lad os spille fodbold! Kom herover. Er I klar? Alexander, lang bold! Er du klar? Hvad så? Jamen, jeg brændte min finger. Det gjorde mega ondt. Hvad fanden er der galt med dig? Jeg vil bare gerne lige hvile mig lidt, altså. Det er bare, ja. Ja, det er også et rigtig godt sted. Og det er godt vejr. Fuha. Hvad med Emil? Skal jeg ikke lige væk, Emil? Jo, gør det. Nej, jeg er vågen. Jeg har det sgu fint nok. Jeg skal bare lige, hvile mig lidt. Så jeg har det sgu fint nok nu. Hvad er det her? Hvad snakker du om? Prøv at se hans armbånd. Du ligner en bøs, jo. Det er lortearmbånd. Kommer du ikke herover? Ja, kom nu, tøs. Jamen, jeg går en tur. Jeg gider ikke det her. Jeg gider ikke. Ej, Emil, kom nu herover. Nej, jeg gider ikke.